Programmet præsenteres af Oddset. Bachmann, i dag der var du for første gang i lang tid med i den første del af træningen. Hvordan var det? Men det var dejligt at være sammen med de andre der ute på banen igen. Det har man sett fram emot under en lång tid här nu. Sen ska det lite mer till innan jag är helt klar, men nej, det var dejligt att vara där ute och vara samman med hållet. Det må være dejligt, at i stedet for at løbe individuelt rundt, og så lige pludselig at kunne løbe med bold, og så træne med de andre. Er det ikke det? Jo, præcis. Det giver noget. Også mentalt. At få en boost. Man kan være med en del af træningen. Så nu skal vi bare successivt forsøge at øke, så det bliver mere og mere træning. Glenn Bachmann, han var med i den første del af træningen i dag. Hvad er status på ham? Jamen, status på Bachmann er, at han stadigvæk mærker noget i sin hoftebøjer, og det stadigvæk er en skade, som er meget kompliceret. Det, der er forskellen på for to måneder siden og i dag, det er, at den smerte, der er, den hverken stiger eller bliver lavere, og det gør, at han indimellem har været lidt med i lidt træning, hvor der ikke er så meget intensitet på, eller noget teknisk opvarmning eller noget kant, som vi har spillet i dag. For ligesom at mærke, om hvis han får bolden med, om det så øger smertet, eller om det kan være status quo. Så det er jo ikke sådan, at jeg står her og siger, at vores fans skal sætte næsen op efter, at Bachmann han lige pludselig er til rådighed inden for nærmeste fremtid. Men i det daglige, i det små, der er der en lille pil, der peger positivt, men det er ikke noget, som vi kan kalkulere med i det her forår. Nej, men skaderne, der bliver vi bedre og bedre seneste ugerne her nu. Så, og fysisk så er jeg i gang okay. Vi kan træne, jeg kan løbe, så den fysiske biten, det er fint. Når du selv snakker om, at det er rart mentalt også at være tilbage, men hvordan har den udvikling været for dig, at du har haft en mental udfordring, hvad det angår? Nej, men det er selvfølgelig hårdt, specielt når man ikke rigtigt har en diagnose, som man kan følge. Så det har været lidt så dag til dag. Og det, som jeg har sagt tidligere, så det er ingenting jeg prøver inden. Så det har været hårdt. Når vi ikke har fået de poenger, vi vil i kampene også, så er det end værre. Men det gælder at være stærk og komme tilbage stærkere, som man siger.